masser af video. Det kan jeg også sende til jer. Det er altså noget. Nej. Øj, så har jeg. Ej, den er blevet helt... Den der kommer halsen ud her. Den er nærmest blevet slået ihjel af den. Ja. Der ligger en ene presset halsbød, det der. Gør du det? Nå. Ja. Hyænen har ikke rejst sig, den tænker jeg. Ja, den ligger bevæget sig halvt. Så jeg kan se den hyæne. Ja, det var det. Den rejser Nå, sig. den er over. Nå, den der. Ja, den er. Den har det rigtig dårligt. Ej, den halvt noget, den hoved mangler. Nej. Nej. Det er fandme vold. Hvorfor fanden den kunne bare lade være at gå til løven? Jeg kan da lige se det. Nej. Hvorfor skal de heller døde? De kan da bare gå væk. Fanden, de opsøger det jo selv. Øj, nu bliver den nakket. Væk, for helvede, nu væk. Nej, hvor var det dårligt. Den jagter den her hyæne nu. Nu tager den den. Nu er den død. Nu er den død. Nej. Nej, hvor er det voldsomt det her. Nej, den ligger og lider den her nu. Nej, den ligger og skriger. Den bliver slået ihjel. Nej, det gør den ikke. Nej, det synes jeg heller ikke er sjovt. Det synes jeg simpelthen er for voldsomt at se. Sådan er det jo også med de der dyr. Men de opsøger jo selv, der hyæne. De vil ikke engang byttedyr her. De hører sig jo selv til det. Nej, men det er stjålet hans. Han er stjålet tilbage til ham. Nej. Den løber på hele tiden, og gerne gør det fint. Det skal ikke. Det er ikke noget. Nu tager den der. Men det kommer til at tage flere af løven. Det kommer til at være flere. Men det er da hvad, de ikke kan. Det er det, synes jeg, det er sådan en motion. Nej, det synes jeg ikke, jeg prøver heller ikke om det. Det er virkelig voldsomt. Men sådan er det. Ja, sådan er det. Han har garanteret ikke fået det.
Så skal vi ikke se, om den løber der. Nu skal vi ikke på den anden side. Det er jo fint derovre, hvor jeg skal se rigene. Jeg synes ikke, det er derovre. Ja. Så de går ikke så tæt på, at det er deres egen. Hvor er det vi tog Nej. Og den lyd der. Ja, det er rigtig bevaret, det her. Jeg kan så ikke forstå, hvad deres formål er med at gå efter løven. Så det er som om, de nærmest jagtede løven, som om, men de er jo ikke i nærheden af at kunne nedlægge den. Altså, hvor bliver det ikke stille? Med et? Eller de opdagede den, at den var død. Ja. Ligesom den viser den. Det kan bare se her. Så er der ikke noget pointe med det her. Har du set billedet af det der, hvor den står der? Har du taget et billede med din iPad? Nej, jeg stikker til det. Nej, når vi kigger. Nej, det er også nok for mig.